Middelalderen startede ved, at en række germanske stammer indvandrede i det, der tidligere var det vestromerske rige. I det vi i dag kalder Frankrig, indvandrede frankere, i Spanien indvandrede vestgotere, i England var det anglere og saksere, og i Italien indvandrede østgotere og senere lombarder. Med middelalderen opstod det feudale samfund. Samfundet var udpræget hierarkisk. I toppen var kongen, under ham var kronvasallerne, og under vasallerne lå ridderne, og nederst lå bonden. Kongen gav land til vasallerne, der til gengæld stillede med krigere og betalte skat til kongen. Kronvasallerne gav så land til undervasallerne, for at undervasallerne kunne stille med krigere. Og til sidst var der bønderne, der fik et stykke land af undervasallerne og betalte dem tilbage i korn, eller hvad de ellers kunne dyrke af jorden. Desuden fik man naturalieøkonomi, hvilket betyder, at man primært handlede med naturalier, som f.eks. korn. De germanske folkefærd, der havde indtrængt det, der tidligere var det vestromerske rige, havde overtaget romernes statsreligion, kristendom. Kristendommen fik en stor rolle i middelalderen, da den var en fast institution, der nåede ud til alle borgere. Desuden var det kun biskopperne, der kunne give frelse ved hjælp af nådesmidlerne. Derfor fik de og kirken en stor magt i samfundet. I løbet af middelalderen fik kirken et overhoved, paven. Paven var den øverste leder af kirken, og hans stilling byggede på traditionen om apostlen Peter, der menes at have fået nøglemagten af Jesus. Lige for oldtiden havde den østlige kirke udviklet sig anderledes end den vestlige. Og i østen havde man nu sin egen pave, patriarken af Konstantinopel. Splittelsen mellem de to kirker kom i 1054, da patriarken af Konstantinopel bandlyste en romersk delegation. Dette brud kaldes også skismaet. I 570 blev Muhammed født på den arabiske halvø. Han var en handelsmand og havde handlet med både jøder og kristne på den arabiske halvø. I 610 fik han en åbenbaring, der befalede, at han skulle stå frem som Guds sendebud. Dermed var religionen islam opstået. I starten fik han ingen støtte i sin hjemby Mekka, men udvandrede så til Medina i 622. Denne begivenhed kaldes hijra, og her startede Muhammeds succes. Da han døde i 632, havde han og hans trofællesskab, Umma, næsten underkastet sig hele den arabiske halvø. Muhammeds efterfølger blev kaldt kalif. Kalifen var både det verdslige og det gejstlige overhoved. Kalifatet opnåede en voldsom ekspansion, der strakte sig fra Indien i øst til Frankerriget i vest. En af grundene til denne inspektion var, at muslimerne, ligesom romerne, gav de erobrede områder frihed til selvstyre. I 1095 kaldte pave Urban II til korstog. Årsagen var tyrkernes indtrængen i det byzantinske rige. Korsfarerne rev dog ikke kun ned for at forsvare byzantinerne, men ville også erobre Jerusalem, hvilket lykkedes efter en kamp i 1099. Vesteuropæerne drog i alt på 8 korstog, hvor de til sidst tabte mere land, end de havde vundet.